Nå, jeg sidder her i Dansk Innovationscenter, og Sofie, ja. Hvad hedder du mere end Sofie? Malmstrøm. Malmstrøm? Ja. Du kommer fra Aarhus? Aarhus Universitet, ja. Og du er i gang i et spændende projekt her i Silicon Valley? Det kan man godt. Er det ikke rigtigt? Det er rigtigt. Er det ikke sådan, du vil fortælle lidt omkring, hvad det spændende projekt det går ud på? Jo. Du er medicinstuderende? Medicinstuderende, yep. Jeg er nemlig medicinstuderende på imellem 11. og imellem 10. og 11. semester inde på Aarhus Universitet, det vil sige imellem 5. og 6. år. Og så sidste år, der så jeg et opslag, hvor de simpelthen søgte nogle medicinstuderende til at komme over til Silicon Valley og lave noget forskning på en anden måde, end man er vant til. Så jeg har over på noget, der hedder Lundbeck Foundation Clinical Research Fellowship, hvor de så vælger 5 danske studerende ud fra hele landet, kun medicinstuderende, til at forske. Så skulle vi finde nogle vejledere, en vejleder derhjemme, og så skulle vi finde en vejleder, der hører til her på Stanford eller UCSF, og finde på et projekt. Så min tid går sådan 50% med det projekt, vi skulle starte med og finde på. Så kommer der hele tiden andre projekter på, og så kører vi simpelthen også den her Innovation Challenge, hvor vi for $10 skal finde på et eller andet, der kan... Det må maks. Omkring $10 per patient, og vi skal finde på et eller andet, der sådan kan hjælpe et unmet need. Og taler vi nu om en total nyskabelse? Eller det kunne man godt tænke sig. Det kunne man godt tænke sig. Det kunne man godt tænke sig. Men det er ikke et krav. Det skal helst ikke være noget, der findes allerede. Så jo, nytænkning er jo der, hvor vi er på vej henad. Mm. Samtidig så sidder vi i grupper, hvor der sidder en medicinstuderende fra Danmark, og vi er jo meget vant til, at når vi skal tænke os om, så skal vi tænke os om i, hvad gør man? Ja. Hvad findes der? Hvad ved vi, man skal gøre? Mm. Og ikke, hvad kan vi ellers gøre? Så åbne op i tanken og i mulighedernes verden, ja. Og så tap ind i, før man begynder at lukke af. Ja. Fantasien, få frit spil og sådan noget. Ja, disruptive thinking og hele det koncept med. Og det er man ikke vant til som studerende? Nej, det er, nej. Altså på lægestudiet? Nej, det er meget sådan, du får en patient ind med den her sygdom, ja. Så følger du den her procedure og den her protokol, fordi hvis de har høj feber, så skal man sådan og sådan, og hvis de har det, så skal man sådan og sådan. Ikke så meget kunne man også gøre. Hvordan har det så været for dig at komme ind i det univers af at kunne få frit spil og tillade sig selv de her vilde tanker? Hvad har det gjort ved dig så? Jamen for det første var det utroligt svært i starten lige at stille sig om. Plus så sidder vi også i en anden setting, hvad vi er vant til. Så hver gang jeg tænker på, hvad synes jeg er et problem derhjemme i vores velfærdssystem og i vores sygehusverden, så det er ikke det samme, der er herovre. Mm. Det er ikke den samme gruppe af mennesker, man ser. Det er ikke de samme problemer. Vi har ikke de samme muligheder. Så i Danmark har vi jo fantastisk mulighed for dataindsamling. Mm. Og vi har de her elektroniske journalsystemer, hvor vi kan gå ind og tappe alt data fra det. Og du har et CPR-nummer, der er det samme over hele landet. Her bliver du indlagt på et nummer. Hvis du så tager til et andet hospital, så får du et nyt nummer måske. Så det er rigtig, rigtig svært at sætte sig ind i for det første. Hvad mangler de herovre, og hvad er egentlig muligt, fordi de også samtidig værner så meget om deres privatliv og private oplysninger, hvor i Danmark giver vi det. Okay, så jeg skal lige forstå ret. Det der med de $10, det er det, vi snakker om nu, ikke også? Ja. Det handler altså om det amerikanske marked. Det handler ikke om hele verden. Men nu kan man sige, at det amerikanske marked er så stort, så på den måde vil man jo godt kunne få en god startup, der kun virker her. Men kunne vi få det ud på hele verden, så er det også en god idé. Der er mange af holdene, der går meget op i Global Health. Kommer også meget på, at du har en venturekapitalist, der er med på dit hold, der ligesom vejleder og siger, hvad skal vi tænke over, hvad skal vi gøre, hvordan laver man en business model, ja. Hvad er en gap analysis og alt det her. Og holde fokus selv, hvor med at holde fokus, så det ikke bliver for vildt. Ja, og også sådan sige, er der penge i det her? Kan vi gøre noget ved det her? Og nogen, de går meget ind for verdens, hele verden, og især sådan tredje lande, og andre, de er lidt mere sådan USA-baseret. Mm. Nu kan man sige, at USA er meget ens med Europa, så på den måde vil mange ting, du kan lave her, også kunne komme over til Europa. Men man står med forskellige problemer på hver side af landet. Mm. Hvad med sådan et tema som overvægt? Og, ja. Altså det er jo, altså jeg ved ikke, om det bliver betragtet som en sygdom her i USA. Det tror jeg, de begynder i hvert fald at indse, det er. Nu er vi jo også en boble her, altså Silicon Valley er en boble i sig selv, men Californien en bob i sig selv. Altså, når du tager rundt, nu bor jeg inde i San Francisco og går på UCSF, så er jeg egentlig mest i San Francisco, og jeg er sjældent gang hernede. Du ser folk, der løber, du ser folk på cykel, du ser tynde mennesker, du ser nærmest ikke nogen, der har en BMI over 25. Nej. Det er bare ikke repræsentativt, og det er også derfor med det præsidentvalg, der lige har været, der har alle folk i Californien været chokeret, for de har ikke mødt en, der kunne være Trump-supporter. Mm. Men tager du bare lige over på den anden side af grænsen, så er de der, men når man ser kort over valget, så det er fyldt med dem. Og det er også det samme sted, hvor du har mange af dem, der har problemer med overvægt, for eksempel.
Så lige her, hvor vi er nu, der er de ikke så interesseret i overvægt på samme måde, fordi de patienter, de får ind. Men i hele USA begynder de at se problemer med sukkersyge, der bliver et større problem, og knæoperationer, og alle de her følgeting, der er. Så det er jo helt klart en ting, der er på vej. Og det lærer man jo også om i Danmark, at man ser det her kort over, hvordan BMI'en er steget fra år til år i USA. Og det er jo skræmmende, hvor mange der ligger over med 30-40 i BMI. Da du var i Danmark, ja. Og når du er i Danmark, og så sammenligner det med, kan man sige, det du lærer herover. Ja. Hvad vil du så sige, der er det væsentligste, du har lært her i det projekt, og det du er involveret i herover i USA? Hvad tager du med dig som det allervigtigste? Som det allervigtigste, en ting jeg i hvert fald tager med mig, det er at tænke, hvad kan vi gøre ved det? I stedet for at sige, der har man meget indholdning, sådan, det er jo sådan der hjemme i Danmark. Det må vi acceptere. Og så i stedet for at sige, kan vi gøre noget ved det? Kan vi forbedre det? Hvad kunne man gøre der? Og begynde med den der disruptive thinking, hver gang du får en eller anden, møder et eller andet på din vej, hvor du tænker, det fungerer ikke det her, det er dumt, eller det, vi kunne gøre det bedre. Så tænk, hvad kunne vi gøre? Og samtidig også den her åbenhed for, at i stedet for at se, den hører du sikkert hele tiden, i stedet for at se begrænsningen, så se mulighederne. Og det har man bare herovre. Plus at dele sin viden. Det går de meget op i herovre. Mm. Dele sin viden, snakke med folk om det, hvor i Danmark, der sidder vi og holder på det. Mm. Hele tiden vi holder på det, holder på det, holder på det. Der er ikke andre, der skal tage det fra os. Så hvis du nu sagde, at du havde frit slag på alle hylder, og når du kom hjem til Danmark, hvis du skal hjem til Danmark, der er jo ingen, der siger, at det kan jo være, at du bliver her, eller hvad? Hvem ved? Men hvad vil du, altså hvad er din drøm? Altså hvis du nu tager dit studie, det du begynder at lære her, og kan drømme frit omkring, hvad du kunne bruge dit liv på. Ja. Hvad tænker du så? Jamen det er sjovt at svare, fordi før jeg begyndte at søge det her, der var meget sådan, at jeg skulle være kliniker, og jeg skulle være forsker. En kombination af de ting. Så fik jeg det her fellowship, og man hørte mere om det her innovation, så jeg begyndte at tænke, kunne vi hive noget af medicinalindustrien ind over? Kunne vi hive noget business ind over? Og jo længere jeg kommer, jo mere tror jeg, den bliver koblet ind på det. Og især med de kontakter, jeg får herover og tanken om, man måske netop skal herover for good, eller i hvert fald en stor del af sit liv, så begynder den her business-ting at komme mere og mere ind over. Så havde du bare snakket med mig for 2 måneder siden, så har jeg været halv forsker, halv kliniker. Nu kunne jeg godt gå over og sige noget forskning med noget business model indover, lige så stille. Så hvis vi snakker sammen om 8 måneder igen, så kan det godt være, at jeg har en businessplan for resten af mit liv, der går i den her retning. Så man får i hvert fald man får et andet input ind, som man ikke har på studierne, som jeg ved, at Aarhus Universitet er ved at få ind faktisk. Noget, de vil have mere innovation, de vil gøre det mere tydeligt, at du kan gå ind i medicinalindustrien, hvilket det ikke er nu. Nu hedder det kliniker, måske forsker også, som medicinstuderende. Så det vil jeg tage med, for måske også hjælpe lidt Aarhus Universitet med at give noget af det viden med, at man har fået herfra. Ja. Har du samarbejde? Har I samarbejde med Aarhus Universitet, mens jeg er herovre? Aarhus Universitet skal give tilladelse til, at vi er afsted. Især med fremdriftsreformen, som vi jo alle sammen elsker. Ja. Så kan de ikke bare give, altså, så kan man ikke bare sige, at jeg tager afsted. Så derfor skal universiteterne give lov til, at man får den her ekstra orlov, eller får det som forskningsår, eller hvad universitetet beslutter sig for. Derudover så har man også en dansk vejleder med, der er fra det universitet, man er tilknyttet. Så alle de publikationer, som jeg skal udgive som fellow, der skal Aarhus Universitet og UCSF være med på og repræsenteret. Og det er simpelthen krav for, at jeg kan bestå mit fellowship og blive en fellow, og ikke bare en fellow candidate. Så skal jeg have 2 artikler ude om et års tid, hvor Aarhus og UCSF er med på. Så Aarhus Universitet er repræsenteret af mig herovre. Okay. Så har jeg den sidste ting. Ja. Har I fundet en idé, som er så god, at I vil arbejde på den? Det har vi faktisk. Du har jo lige mødt mig, hvor jeg kom ud fra et møde, hvor vi besluttede os for det projekt, vi umiddelbart gerne vil kigge på. Og vi har snakket meget om, især når du går rundt i San Francisco, så ser du de her mennesker, der bor på gaden. Ja, det er ikke så stort problem lige hernede, som det er helt deroppe. Hver gang du kører under en bro, alle steder, så ligger de der simpelthen bare. Så vi har rigtig mange af dem. Nogle af dem er veteraner, nogle af dem er psykisk syge, nogle er stofmisbrugere, nogle er alle 3 ting. Ja. Nogle er bandemedlemmer, så nogle er også alle 4 ting faktisk. Og der er rigtig store problemer med dem. Også som du selv siger med overvægt, så kan du også have undervægt. Du kan bare egentlig også have dårlig adgang til mad, og på den måde også få sygdom. Så det vi lidt snakker om, det er, nu har vi ikke helt fundet på et navn endnu, men vi snakker lidt om et Google Maps-hjælp, hvor hjælper den her side, hvor man kan sige kinesisk restaurant, og så kommer der op, hvad de 10 bedste restauranter er baseret på reviews og sådan noget. Men den er, hvor du så som hjemløs kan sige, hvor de kan hente mad? Ja. Er det det? Ja. Hvor der er et shelter, og så kan det så vise, der er en shelter så langt væk, og der er faktisk et available room til dig.
Fordi nogle gange så går de hen til et shelter, så er der ikke plads til dem, og så står det sådan lidt, hvor kan jeg så komme hen? Så ringer de 911 og ender på sygehuset og får en seng for natten der. Nogle gange vil de have mad, de ved ikke, hvor de skal færdige, så ringer de til 911, bliver kørt ind på hospitalet og får noget mad der, og så tager de afsted igen. Så også med mad, hvor der er et soup kitchen, der er åben. Måske endda sådan, hvis vi kan få lavet nogle notifikationer, der siger, du er i det her område, min time på den der gade 5 blocks væk, der åbner det her soup kitchen, så kan du få mad der. Så er der karrierboller. Så er der karrierboller. Needle exchange programmer. Fordi vi ved jo, der er også rigtig mange, der desværre fikser sig selv. Jeg så en forleden, der sad midt på en stor, stor gade inde i midtbyen. 4 blocks fra Union Square, der lige sad og lidt i hånden efter den vene, der nu var tilbage, fordi han har brugt den så meget. Hvor kan du gå hen og få nogle ordentlige sprøjter, så du ikke ender med at få blodforgiftninger ind på sygehuset og sådan nogle ting. Gør de her ting muligt for dem, og så sidder der måske nogen og tænker, hvordan skal man bruge en app til det, når man ikke har en telefon? I USA der sørger for regeringen faktisk for, at de her personer, de faktisk har en telefon på sig. Så derfor så er der en telefon, og hvis vi kunne få et samarbejde med dem om, at den her app også samtidig kommer ud, så er det der. Og så vil det faktisk, der er rigtig meget det, vi kalder for frequent flyers, der kommer ind på hospital igen og igen og igen, uden at have et problem. Og ved at få dem ind, så kan vi faktisk også få de penge, som man bruger på healthcare-systemet, få dem nedsat en del ved at få dem her væk. Så ja, vi har en idé, den skal finpudses, den skal laves en businessmodel, men vi håber, vi kan ramme mange med den her. Jamen, skal vi ikke sige, at hvis man ikke arbejder for det, og hvis man ikke bringer den ånd ind, som jeg oplever her i USA, om at sætte noget handlekraft bagved det, ikke snakke for meget, altså man snakker, og man laver sine planer, men så sætter man handling bagved det. Og det er jo nok noget af det, jeg synes, i hvert fald jeg har oplevet nogle steder i Danmark, det er, at måske snakker vi lidt for længe omkring tingene, og så er det forældet, når man er klar, ikke? Vi holder mange møder. Ja. Det gør man. Og diskuterer meget. Ja. Og bruger lang tid på det. Og så er det forældet, som du siger. Her er det ikke forældet, her tager det et par måneder at lave noget. Ja. Så er det færdigt. Det er fedt. Det er det. Det er en anden ånd. Hvad, har du noget, du vil lige komme med et godt råd, eller vil du sige et eller andet, som falder dig på hjertet omkring det, vi har talt om her som afslutning? Eller har som vi været afslutning? Ja. Jeg vil i hvert fald sige til de medicinstuderende, der kunne sidde derude, at hold øje med Lundbeck Foundation Clinical Research Fellowship. Der er 3 år i hvert fald mere på vej, så find en vejleder, find et projekt og kom afsted. 10-11 måneder i San Francisco, det er ikke dårligt. Og så sidder man her på Innovation Center Danmark og også lige får lidt ekstra viden og får en helt anden tankegang på, det er for fedt. Og det får man ikke andre steder. Du kan tage et forskningsår på alle universiteter. Du kan ikke få det her alle steder. Og et fedt netværk. Super fedt netværk. Altså de mennesker, man snakker med. Hold nu op. Ja. Hold nu op. Der er fremtid her. Skal vi sige, at her et eller andet sted her efterfølgende, ja, så kommer der lige kommer et eller andet information om, hvor man kan søge som medicinstuderende det her projekt. Det kan man helt sikkert. Godt. Det gør det. Tak for snakken. Jamen, tak lige meget. Det var hyggeligt.